semi. Ikke sådan super meget, vel? Oh, den skal bare væk fra der. Der døde vi næsten der. Allesammen, det er den mandiel her. Oh, velkommen tilbage til endnu et afsnit Modded Ark. Oh yeah, baby. Lige nu, jeg er lige lukket ind, og jeg kunne høre Dodorex-melodien. Jeg ved ikke, om den er der stadig, men den har lige været der for et minut siden. Jo. Den er der stadig. Lad os lige prøve at nappe en flyver, og så flyve rundt og kigge, om der skulle være noget. Vi tager lige besværligt Bente her. Det er helt sikkert, der er noget. Jeg ved bare ikke lige, hvor og hvad. Jeg håber sådan set ikke, det er en Dodorex, der er rundt langs min base eller noget. Men jeg kan i hvert fald høre, at der har været, at der er et eller andet. Okay, vi skal lige have den her. Den skal lige have noget mere damage, tror jeg. Lad os se. Det virker ikke, som om vi sådan rigtig kan se noget her, vel? Godt være, det lige er over i det, jeg logget ind, men ja, der er en badass derovre, ser det ud til. Ja, lad os prøve at se. 315, den har vi ikke lyst til at kæmpe mod. Den ser rimelig styg ud. Ja. Det er som om, at lyden bliver stærkere. Herinde omkring. Ja, hvorfor? Den skal jo ikke være stærk ind i min base. Det er jeg ikke specielt begejstret for, at den er. Der er selvfølgelig også den mulighed, at det kan være heroppe. Lad os prøve at se. Jeg vil lige flyve ned her. I kan godt høre det, ikke? I overhovedet kan sagtens høre lyden, for jeg kan høre lyden, så burde I også kunne høre lyden. For der er den der melodi. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvor den kommer fra. Det er altså lidt mystisk. Det er det altså. Jeg troede faktisk, det kan godt være, at det må være det her Anunnaki Genesis mod, der gør, at Dodorex rent faktisk spawner. Det virker godt og mærkeligt, at vi ikke kan se den, synes jeg. Det kan være, det er langs hernede af. Der plejer at være mange mærkelige ting hernede. Hvad er det, der er der? Tror jeg se. Der er en Prime Alpha Dodo level 600 mod nogle skildpadder. Åh, der er sådan lidt forskelligt her. Hold da om. Damn. Det kan være, at vi skal have spinoen ud og kigge på det. Det kan være, at det er lige noget for den. Jeg tror nemlig, i dag er det godt, vi tester. Vi tester den, men vi skal have testet den styrke. Det virker som om, at folk siger, at den sagtens kunne klare nogle ting. Så jeg synes bare, vi skal få den testet. Det bliver lige så godt. Jeg tror, vi venter med at give den navn, til vi lige har testet, om den rent faktisk vil kunne overleve det her. Prøv at se, jeg tror, den hurtigste vej ned er her. Nu prøver vi lige at gøre sådan her. Så står jeg lige ovenpå, fordi så tager vi ikke fall damage. Der er den fint. Godt, og så er den jo lynhurtig i vand, så vi kan lynhurtigt svømme ud her. Lige snart vi kommer sådan ud, hvor der er dyb plads. Prøv at se. Yeah, baby. Godt. Der er en kroko herovre. Lad os prøve at se, hvad level er den kroko. 265. Den burde vi nemt kunne tage. Hvis vi skal have en kroko, så skal den gerne være lidt højere level end det her, så vi kan bare spise løs. Men mit problem her i det her modded ark har sådan været, at jeg ikke sådan helt ved, eller hver eneste gang jeg går uden for min base, så føler jeg mig voldsomt bange, fordi at der er sådan nogle store dinoer. Og det gør også lidt, at jeg føler, at det kan være en lille hemsko for rent faktisk at gå ud i verden og opleve nogle ting. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi fik bygget en masse sjove ting, men vi skal altså lige have styr på hvad det hedder, på sikkerheden her. Okay, nu prøver jeg bare at gå amok her. Prøv at hjælpe den her, de andre med at dræbe den her dodo. Prøv at se, den er trods alt level 600, men vi burde, altså vi burde kunne nakke den, tænker jeg. Det kan også godt være, vi ikke kan. Nu er snart halvt liv. Det er ikke så godt. Hvis vi lige bakker lidt hen mod vandet her. Ja, vi er lige nødt til at bakke lidt hen mod vandet. Sådan der, jeg tror faktisk, vi står meget godt her. Fordi det virker, som om vi rammer dodoen, men den ikke helt rammer os her. Det kan vi godt lide. Sådan. Godt. Det gode ved lige at gå ud i vandet, det er, at jeg sådan lige hurtigt kan svømme væk, hvis jeg er ved at dø. Okay, skildpadden hjælper med den her dodo. Det er rigtig, rigtig fint. Det er godt nok en stærk dodo, den her. Men det er også en Prime Alpha level 600 dodo. Helt sygt. Ej. Okay, det virker som om, vi har fået lidt mere liv ved at gøre det på den her måde. Okay, det er ikke helt ordentligt.
Det kan vi godt lide. Sådan. Jeg ved ikke, om den er ved at dø, den her dodo. Det kunne godt... Det kunne måske godt se sådan ud. Det kan også være, bare mig, der ønsketænkning. Okay, vi laver det her trick med, at vi går sådan lidt bagud. Se, nu får vi nok lidt slag her af den. Ja. Hvad med hjælp, skildpadde? Hvad med hjælp? Okay. Men under alle omstændigheder, så skal vi nok få nogle levels, hvis vi klarer den her. Det virker som om, jeg er op mod en mur. Jeg er en skildpadde bag ved os. Så skal vi sådan lige rundt her. Åh, nej, så kan skildpadden lige hjælpe med det der. Det er fint nok. Fint, fint. Der dræbte skildpadden, det er også godt nok. Fordi den var lige, den dræbte, den drillede lidt. Hvor den der, den er der, okay. Okay, lad os lige få komme om på situationen igen her. Sådan. Der dræbte vi, dræbte nogle mega piranhaer. Okay. Den er godt nok stærk, den her Alpha Prime Dodo. Men det kunne godt se ud som om, vi er måske ved at have overtaget snart. Det kan også godt være, det er mig, der drømmer. Ej, det virker som om, den render lidt rundt og flapper lidt, gør det ikke? Det virker som om, vi måske er ved at have den nu. Ej, vi burde også kunne tage den, fordi altså, det er sådan en rimelig høj level spino, den her, vil sige. Og jeg har pumpet med lead damage en lille bit smule. Så hvis vi ikke kan tage den her, ikke, så er det da rimelig trist, synes jeg. Lad os prøve at se. Kom her. Ej, der er også en skildpadde bagved. Det skal vi lige, den skal vi lige tage højde for, fordi den kan altså også godt hurtigt skade os. Svømmer vi lige lidt ud her. Lige prøv at se. Lige lidt ud her. Sådan. Skal måske lige have noget liv her. Sådan. Se. Hvis vi nu lige gør sådan her. Lige spiser lidt hurtigt her. Sådan. Skide godt. Fordi vi skal bare lige hurtigt have noget mere liv, inden vi kæmper videre mod den der Alpha Prime Dodo. Den er sådan semi-vild, vil jeg sige. Okay. Lad os prøve at se. Sådan. Godt. Ja. Det er fint nok, vi dræber de fisk der, men vi skal altså lige passe lidt på den her dodo her. Fordi den er altså high level. Det er den altså. Og nu kommer den der skide skildpadde igen. Går nu med ikke skildpadde. Prøv at høre her. Jeg er i gang med at kæmpe mod dodo. Jeg kan ikke også kæmpe mod dig. Fordi så jeg skal holde mit fokus på dodoen. Fordi jeg har på fornemmelsen, at dodoen giver latterlig mange levels. Okay, men den her spino er altså ikke helt så svag, som I måske kunne have troet. Hvad er det, der lyder sådan? Hvad er det? Er det min spino, der lyder sådan? Okay, skal vi lige lidt væk her. Lidt herovre af. Jeg tror lige, vi løber over på den anden side her, fordi vi skal altså lige have noget liv lige nu. Der er det lidt op ad bak, må jeg nok indrømme. Lidt op ad bak. Den er rimelig stærk, den dodo der. Det er den altså. Gør vi lige sådan her. Jeg tror, den er rigtig glad for fisk, den her nemlig. Så nu skynder vi os bare at spise løs her. Skal jeg bare have noget fisk indenbord, skal den nemlig. Dejlig fiskebasse. Vi må se, jo. Sådan. Det er lidt af en voldsom kamp. Det må jeg jo nok erkende. Det tager alligevel noget tid med den her. Okay. Så går vi lige tilbage her. Så skal vi tilbage. Kan vi lige fjerne den der trike? Den er lidt i vejen nemlig. Men når den er super high level, så har vi lige fået en fjende mere nemlig. Okay, det synes man, den er også god. 295 strike. Går vi lige mod den her lille dodobas igen. Jeg tror lige, jeg prøver at speede det her op en gang.
Endelig døde den. Det tog godt nok også lang tid. Lad os prøve at se, om der er noget i den. Der er Anunnaki Poison Arrow, 2 Javelins og nogle Stone Arrows. Wow. Det tog godt nok også lang tid at nakke den her. Jeg spiser lige, fordi der er nogle Black Pearls i, og der er noget Prime Meat og så videre. Så hold da op, men det tog godt nok lang tid. Det må jeg nok indrømme. Jeg skal prøve at se, hvor mange levels vi fik. Prøv lige at booste noget health. Det er nok meget godt at have. 1, 2. Ikke 2 levels. Det var ikke overvældende, kan man sige. Men vi fik den. Det er vel trods alt også en sejr. Lad os lige prøve at se, hvad for nogle ting har vi på os. Vi har en masse bær, hvilket vi egentlig er ret ligeglade med. Så har vi noget Tiny Experience Potion. Det er meget cool. Nogle Black Pearls. Alle de her bær, dem er vi ret ligeglade med. Og alt det kød, det behøver vi heller ikke. Vi har godt nok meget kød på os, hva'? Og vi kan også med det der Prime Meat. Det er også ligegyldigt. Wooden Club er ligegyldigt. Så er der lidt mere vægt at gøre godt med her. Lad os prøve at se. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at se, hvordan det ville se ud med den badass hernede. Den er 135. Der er mange, der siger, at det er en forholdsvis stærk spino, den her. Jeg skulle i hvert fald nok kunne tage den der badass level 35, som vi så sidst. Men jeg ved ikke lige, hvor den er. Er det Golden Dodo, der er der? Det er Golden Dodo, som er fuldstændig sindssygt. Den kan vi ikke klare. Det fandt vi sådan lidt ud af sidst. Det virker lidt over... Det ligger lidt, virker lidt vanvittigt i hvert fald. Den nappede bare alt, hvad man overhovedet kunne komme i nærheden af. Ja, ja. Okay. Men det virker som om, der måske er sådan nogenlunde sikkert her lige nu. Ikke dårligt. Ja, det er måske kun for en stund, at der er sådan lidt sikkert. Vi må se ad. Men i hvert fald, den har overlevet, og det kan være, vi skal give den et navn. Jeg tror, vi tager navnet for de andre sæsoner Spyro. Det virker som om, der er flere, der godt kunne tænke sig, at den hedder Spyro. Så skal vi bare have den farvet på et tidspunkt. Så den ligner Spyro. Lige nu, der er den sådan rimelig cool, synes jeg. Det kan også være, at vi bare lader den være, den her farve, fordi den har den meget. Jeg synes, den ser rigtig pæn ud, faktisk. Men det kan vi jo gå og vurdere. Det kan vi vurdere sådan. Under alle omstændigheder, så er det nok på tide, vi går ud og finder nogle ressourcesamlere. Vi kunne godt bruge en bæver, men vi kunne også godt bruge en Dodericus. Så det kan være, at vi lige skal ud og lede efter nogle ting. Jeg er ude at flyve, og lige nu, der tror jeg, der er et eller andet helt galt. Fordi jeg kan se, der kommer sådan et lys derovre fra. Prøv at se. Hvad er det for noget? Stod der lige Drake der? Er det en drage? Jeg tror sgu det er en drage. En level 180. Level 180 drage af en eller anden art. Jeg tror det er en poison drake faktisk. Den er helt grøn. Jeg er ret sikker på at sådan en drage der, den er rimelig god. Men jeg ved ikke rigtig hvordan fanden jeg skal komme til at tæmme sådan en lige nu. Fordi jeg mener poison virker ligesom torpor. Og jeg har ikke rigtig noget, jeg kan gøre ved dem. Altså, jeg kan godt skyde med pile, men jeg tror, inden at jeg når at få den tranket ned, så har den noget at få mig tranket ned, og så er jeg ligesom rimelig død. Så jeg tror, det bliver en anden god gang med sådan en, men det er da rimelig nice at vide, at de er i spillet. Så vi skal da helt sikkert have sådan en på et tidspunkt. Men jeg tror bare, vi er nødt til at have en eller anden form for gun, som vi kan skyde ting. Som vi kan tranke dinoer på for afstand. Åh nej, det er den der skide boss der igen. Den er level 600. Flyver vi altså lige væk fra den der. Fordi nu bliver musikken også latterlig høj. Det er en ting, de virkelig skal arbejde med her i Ark. Det er den der battle musik. Den er helt skæv. Helt skæv. Lige nu der er jeg i gang med at prøve at flyve ind. Jeg har læst, der skulle være en del bæver ind mod midten. Så sådan en er i gang med at finde. Det kan være, at vi måske flyver hen til et tårn og stifter bekendt, hvis der er tårn her. Det kan jeg ikke huske, om der er. Er der tårn i det center? Ej, det må der næsten være. Er der ikke nogen tårn i det center? Jeg tror, der er et tårn derovre. Det vi kunne gøre, det var, at vi kunne hente en af vores gamle venner fra sidste sæson. Jeg har uploadet Cornelia, og jeg har uploadet Hanne Hanekamp. Jeg tænkte, vi måske kunne hente Hanne Hanekamp. Det kunne være ret brugbart, når vi skulle have sådan en bæver med hjem. Jeg tror ikke, jeg kan løfte en bæver med den her nemlig. Vi skal selvfølgelig bare lige have nogle ground rules med Hanne Hanekamp. Sådan med, at det ikke er tilladt at bruge den til at tæmme en anden Quetzal. Så til transport tænker jeg, det er okay at bruge den. Men jeg vil ikke bruge den til at tæmme
store kødædere, eller til at tæmme andre quetzals, fordi jeg tænker ligesom, det ødelægger lidt af processen på den måde. Men sådan er det. Det kan være, at vi lige får hentet hende over ved et tårn. Det får jeg at se. Lige nu, der gælder det om at finde det sted, hvor bæverne de ligesom holder til. Wow, prøv lige at se her. Det er jo et sindssygt stort vandfald, det der. Det er da mega nice. Og det ser ud som om, den her ø, den flyver faktisk. Gør det ikke? Og det tror jeg, den gør. Det her, det er noget mest sindssygt, jeg har set i Ark overhovedet. Hold da op. Damn. Jeg tror endda, vi kan flyve ind i den her ø og kigge. Og var det ikke vandfald? Jeg troede, det var vandfald. Det lignede vandfald, der var derovre. Det kan også være, at det bare var nogle skyer, der ligesom lignede, at det var vandfald. Det skal jeg ikke helt kunne sige. Men lige prøv at se, om vi kan komme ind i den her ø. Det lignede, at vi kunne komme ind i den før. Det kan også være, at vi kan komme ovenpå den måske. Det vil jeg heller ikke afvise, at vi kan det. Det kunne da godt tænkes, der måske var en bæver her afsted. Der er der i hvert fald masser af vand. Var der nogle træer derovre? Og der er en sky lige der. Hold da op. Det er godt nok vildt det her, jeg har ikke set noget lignende i Ark før. Det er jo fuldstændig vanvittigt, vanvittigt venner. Hold da op. Lad os prøve at flyve op på toppen af den her ø. Og se om der rent faktisk er noget på den her ø. Det var bare rent tilfælde, jeg lige fandt den. Skal vi se om den på kornet, om den fremtræder på kornet. Simi, ikke sådan super meget vel. Den skal bare væk fra der. Der døde vi næsten der. Holy moly. Ej, vi døde ikke, det var ikke det, vi var ved at dø af. Okay, jeg tror til gengæld, at vi dør. Jeg tror, vi dør. Jeg skal lige se, om vi kan få aggro væk her. Okay, det virker som om, den får rimelig hurtigt liv, den her. Lad os prøve at se, om vi lige kan sidde her. Få noget stamina. Wow. Det var godt nok vildt, den drage der. Hov. Kom her. Kom her ned. Hvis dragen kommer nu, så er vi jo døde. Det er fjols. Kom her. Kom nu herned, det er fjols. Please. Sådan. Puha. Jeg ville jo bare have, at du skulle have lidt stamina. Jeg ville være lidt god ved dig, ikke? Så blev vi angrebet af en drage. Hold da op. En drage fyldt med ild og alt muligt. Det var ikke godt. Det var ikke godt. Det vi kan gøre er, at vi kan flyve op her. Lige tage en kigger. For oven måske. For det virker som om, at den drage der, den er sådan rimelig territoriel. Det kan vi ikke lide. Det kan vi altså ikke lide. Hold da op. Og den flyver dernede. Okay, fint. Skal vi lige tjekke, hvad level den er måske? Den gjorde rimelig ondt. Den er for langt væk. Men de er godt nok cool, de der drager. Det må jeg indrømme. Virkelig fedt, at man har drager med i spillet. Det kan jeg godt lide. Hvad jeg ikke kan lide, det er, når de angriber mig. Men det er sådan en helt anden side af sagen. Er der også en drager der? Er det fyldt med drager dernede? Lad os lige prøve at se. Kan vi ikke se så meget? Prøv at vi gør sådan der. Det er en wild male badass Carno. Holy moly. Hvad er det der flyver dernede? Er det Archies eller er det drager? Female Archie. Okay. Ja. Det er rimelig farligt det sted der. Det må jeg nok indrømme. En badass Carno. Der er to quetzals der. Og så står der en Carno. Der er jo fyldt med liv her. Nej, hvad i alverden? Er det der en... Jeg har aldrig set noget lignende. Prøv at se den der. En Prime Alpha Ankylosaurus level 600. Og hvad er så det derovre? Næsehorn. Nej, en kænguru. En poison kænguru. Det er jo helt sindssygt. Damn. Der er godt, der er en anky dernede. Den kunne jeg egentlig godt tænke mig. Den vil jeg gerne have. Og der hopper kænguru over rundt her. Det er meget godt at vide til, hvis vi skal have sådan en på et tidspunkt. At de hopper rundt her. Hvad er det, der løber rundt herovre? What? Hvad er det for noget? Det var en wild male alfa sabeltandstiger. Hold da op. Hvad er det? De angriber en. Er det en speciel anky, den der? Wild male badass ankylosaurus angriber den der wild male badass. Alt det badass her. Damn. En rullesten. En female rullesten, der er badass. Ej, der er fuldstændig sindssygt herovre. Vi kan aldrig nogensinde tæmme noget herovre. Damn.
Hold da op. Vi er jo næsten nødt. Åh nej, det er den drage der igen. Hvad er det for en drage? Badass Ankylosaurus has been defeated. Damn. Trist. Ej, men der er jo sindssygt farligt derinde. Hold da op. Vi skal da virkelig have nogle gode ting, før vi kan få lov til rent faktisk overleve her. Jeg ved ikke rigtig, hvordan vi skal gribe den herinde. Der var en badass Sabertooth, der blev defeated der. Damn, de dør på stribe her. Hold da op. Men der er selvfølgelig også nogle alfaer, der render rundt her. Så er der måske ikke noget at sige til det. Lad os lige prøve at kigge på den sø derovre. Der er også et tårn. Jeg tror måske, den sø derovre er ikke noget dårligt bud på, hvor der rent faktisk kunne være en bæver. Og jeg er tæt på den her søjle nu, og det virker som om søen her, det er et koldt område. Jeg ved ikke rigtig, om der er bæver her. Der er i hvert fald et rimelig kul isbjørn derude. Prøv at se, det godt være, at det måske er for koldt for bæver her. Det vi kan gøre er, at vi kan... Lad os lige se, om vi kan... der er Archies der. Og næsehorn. Lad os lige prøve at se. Kan vi få lov til at tage vores ting? Drag and drop. Transmit art data. Vi vil gerne download creature data. Der er måske ikke nogen creatures her. Nå, det var lidt mærkeligt. Det virker ikke som om, at min dino er derinde lige nu. Så det ved jeg ikke, hvorfor det ikke er. Så vi kan ikke hente han hanekamp. Det ser ikke sådan ud. Jeg ved ikke, om det skal være den samme farve søjle, eller om der bare er gået et eller andet galt. Det kan også være, der er gået noget galt. Sådan er det jo. Nå, nu ved vi, at vi ikke kan hente hanne. Har vi nogen... Der er nogle ankyer her. Dem kunne vi ellers godt bruge. Jeg tror ikke, jeg kan samle den op. Skal lige prøve at se. Nej, okay. Det var ikke så godt. Okay. Ja, det kunne vi ikke. Men vi kan måske... Ja, det ved jeg ikke. Det må jeg finde ud af. Ja. Jeg tror, vi går efter en bæver. Jeg ved bare ikke, på en fan. Vi skal få bæveren hjem lige nu, så vi er næsten nødt til at finde en nem måde at få dem hjem på. Medmindre vi bare bygger en base her. Det kan vi selvfølgelig også. Bygge en base her. Lad os prøve at se. Vi er godt nok også langt væk fra alting. For vores normale base, der er vi godt nok. Hold da op. Nå, jeg fortsætter min søgen her. Jeg nærmer mig en anden beacon her, for at se om det er anderledes her. Det kunne jo være, at jeg kunne downloade hanekamp herover, men ved det aldrig. Jeg er i hvert fald lige flået herover og har latterlig varmt lige nu. Så jeg skynder mig bare lige at kigge en gang. Lad os prøve at se. Transmit arc data, download creatures. Nej, heller ikke noget her. Okidoki. Det virker ikke som om, at vi kan få hanekamp over. Det virker som om, hun måske er væk. Inden jeg flyver helt væk fra den ø, så kunne jeg måske godt lige kigge, om jeg kunne tage det der drop der. Der er godt nok en køder derovre, men... vi kan godt lige kigge, vi kan godt lige kigge. Hvis jeg ikke sidder fast i min Tyranodon. Der er noget soup, lands, noget greenhouse ceiling. Ammo! Hold da op, vi tager lige det hele her. Det virker jo latterligt godt det her. Hold da op, der var nogle mange gode ting der. Damn! Virker som om vi er blevet lidt tungere alt det. Lad os lige prøve at se, hvad det var vi rent fuck. Er det der render rundt? Er det en T-Rex eller er det en Giganto? Okay, det er en wild female T-Rex, der lige render ud. Vi flyver lige lidt væk fra øen, fordi her er faktisk rimelig varmt. Rimelig varmt. Lad os prøve at se. Jeg ved ikke om der er mere heroppe. Det kan vi sådan lige prøve at teste. Men under alle omstændigheder, så skal jeg lige ind i inventory her og kigge hvad det var vi fik. Vi fik shotgun ammo, vi fik Anunnaki poison dart, hvilket virker rimelig nice. Vi fik advanced bullet, advanced rifle bullet, vi fik et legendary sword, nice. Vi fik noget cementing, nej, cementing paste havde vi vist. Så noget polymer, electronics, vi fik en masse metal. Vi fik noget stimulant, vi fik den her. Det var ikke nogen dårlig høst, det var det altså ikke. Nice. Så okay. Så prøver vi at fortsætte lidt her. Jeg kunne bare egentlig godt tænke mig, at vi snart fandt nogle bævere, men jeg er måske det helt forkerte sted til bævere. Det er jeg nok. Men ikke nogen dårlig høst. Ikke nogen dårlig høst. Det her, det kunne godt ligne et bæversted, men der render selvfølgelig lige en T-Rex rundt. Female T-Rex. Og noget andet T-Rex-ting lige der. Lad os lige prøve at se. Kan vi lige få den indstillet ordentligt? En badass Tyrannosaurus. 65. Det kunne ellers rigtig godt ligne bæversted det her. Jeg tror der er en. Kom her. Please, kom her ned. Sådan. Jeg vil bare lige se om jeg kunne samle bæver op.
Bæver, bæver. Kom her, bæver, bæver. Bæver, man. Okay. Dis. Lad os lige se, om vi kan finde bæver. Jeg kunne godt tænke mig at se, om vi kunne samle en op. Det kunne være rimelig nice, hvis vi kunne. Er vi herinde og tage ting? Jeg flyver lige lidt væk fra dig, din bavian. Jeg skal ikke bruge dig til noget. Flyver lige lidt herover. Kunne der ikke godt være en lille bæver til mig? Bare en lille bæver til mig. En minibæver. Vi kan godt tage en minibæver. Det er okay. Jeg vil bare gerne have en lille bæver. Jeg kan også godt tage en stor bæver. Men jeg synes, det kunne være hyggeligt med en bæver. Det var et træ. Jeg tror lige, det var en stige, der var der. Der svømmer nogen rundt herude. Eller også er det fisk. Ah, det er fisk, jeg ser. Ah, hvorfor er alle bæverne væk? De er blevet spist. Dammit. Endelig finder jeg et sted, hvor der rent faktisk kunne være bæver. Og så er der T-Rex'er, der har overtaget. Der er bæver derovre. Prøv at se. Skorpioner og bæver. Hele mulvitten. Hele mulvitten simpelthen. Det er vel ikke helt utænkeligt, at man kunne samle en bæver op af det. Er ikke en bæver lige... Ej, det er også en fisk. Satanem, også en fisk. Ej, kom nu bæver. Bæver man. Jeg ved ikke, hvorfor det skulle hjælpe at sige bæver man. Men vi har lov at håbe, har man ikke? Der er en bæver dernede. Der er bæver hernede. Fik vi noget der? Nej, gjorde vi ikke. Lad os lige prøve at se, om vi kan flyve henover. Aha. Please? Jeg tror ikke, vi kan samle den op. Den så lige så snit til at spise med den der. Vi kan ikke samle en bæver op. Jeg har lige slået det op. Desværre kan vi ikke det. Er vi for langt væk? Vi er nok for langt væk for rent faktisk at kunne gøre noget her. Selvom vi måske godt ville kunne komme hjem herfra. Det er ikke så galt faktisk. Men vi kan ikke samle bæverbasserne op. Hvilket er en kæmpe skuffelse. Kæmpe skuffelse. Den bombit der er der, det er en level 65. Badass tingeling. Ej, vi kan ikke få den væk. Jeg tror bare, hvis vi trænker den ned, ikke? Så tror jeg faktisk bare, den bliver slået ihjel af de bæver og ting, som den har pisset af. Så ja, det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Oh well. Jeg fortsætter turen. Så en Argentea, vi skal samle bæver op. Der er en Argi derovre. Skal vi se, om vi kan få den sådan herover af. Lige nu står jeg på Volcano Island, eller Lava Island, eller hvad den hedder. I kan se den sorte ø deroppe. Hvor der er fyldt med aske og vulkaner, og jeg ved ikke hvad. Lige nu kan jeg også høre en Dodorex-lyd. Eller Dodorex-melodi. Ja. Det virker som om, at den der Archie, den fløj rundt her måske. Det var en plante, den der, tænkte jeg. Det var da godt nok mærkeligt lige nu. Så var det en rød plante. Okay, den er der. Det vi kunne gøre, er, at vi kunne stille os lige her. Skyde på den. Sådan. Der skal nok ikke så meget til. Kunne du komme herover, men? Lad os prøve at se. Det kan være lidt svært at ramme den, synes jeg. Der er vi lige ved at falde ud over der. Kom nu her. Det virker ikke rigtigt, som om vi har hældet sprøjten med den der. Jeg er ikke så god til at ramme den, ser det ud til. Nå, så må vi tage flyveren og komme lidt tættere på. Der er et blot drop, og vi er i et område, hvor der rent faktisk er nogle Argentavises. Så lad os lige se, om vi hurtigt kan tage det blå drop her og kigge, om der er noget godt i. Der lader til at være sådan lidt forskelligt i. Ej, jeg tror bare, vi tager det hele, så kan vi altid kigge på det senere. Der var åbenbart en Parasaur-saddle og en Dodorigo-saddle. Det var ikke sadler, men det var sådan en blueprint til sadler. Lad os prøve at se, hvad det render rundt der. Er det en... Det er vist en T-Rex, der er i gang med at kæmpe mod noget der. Den er rimelig... Den er rimelig højt level, faktisk. Come on. Jeg har da lige set... der er simpelthen også farligt her. Det er der godt nok. Men jeg har bare lige set, der var nogle Argentavises herovre. De er nok spist af den der. Nej, der er nogen herovre. Fint nok. De var herovre. Good. Og spørgsmålet, om vi kan aggro en enkelt en af dem, uden at aggro dem alle sammen.
Der er en lige der, men der går en herover. Lad os lige prøve at se, om vi ikke kan få lov til at lege lidt med den. Lad os se, hvad level er du? Nå, nu flyver du selvfølgelig. 425. Det er også en chat. Okay. Nej, det var ikke her, vi skulle lege. Jeg flyver et andet sted hen. Der er en forholdsvis low level Archie her. Jeg ved ikke, om vi kan få lov at tæmme den. Lad os prøve at se. Eller om de der ulve er aggroer på den. Det kan godt se ud, som om ulven er aggroer på den, ikke? Men der er også nogle ulve her. Lad os se. Kan vi tage ulven? Nej, jeg tror ikke, vi kan tage ulven. Ja, okay. Se, ulven, den er sådan... Den er udlaget lige der. Det skal ingen hemmelighed være. Slemme ulv. Slemme ulv. Puha, det skal godt nok ikke være nemt her. Det må jeg nok indrømme. Og der er en giganto der. Den skal vi lige over. Holy moly, den er stor, mand. Damn. Klar til at prøve igen. Der er en ny Archie her. Der er... Jeg ved ikke, er det en ulv, der er derovre? Lad os lige prøve at se. Ja, det er en ulv. Desværre er det en ulv. Der er stadig... Der er for farligt her. Der er en low-level Archie her. Lige deroppe, prøv at se. Rimelig low-level, tror jeg. Jeg mener, den var level 15, da jeg kiggede før. Kan vi lige se, om vi kan få lov til at skyde på den. Den ramte ikke. Den ramte heller ikke. Ej, det er da pinligt, det der. Kom nu. Sådan. En burde være mere end rigelig, sådan der. Det kan også være, vi skal have to. Gå lige igen. Okay, vi flyver lige lidt her. Flyver lige lidt. Ja. Det er godt, at vi skulle have lidt mere end bare lige den. Det var så det. Det var det. Fint. Så skal bare lige noget kød på den. Der er vi heldigvis masser af her. Sådan. Kød til dig, lille ven. Du er kun level 15 eller sådan noget, så det burde gå rimelig hurtigt. Jeg fjerner lige så meget kød, behøver du ikke. Level 15, Archie. Good. Mhm. Det burde gå sådan rimelig tjep med den der. Fordi så kan vi bruge den til at samle en bæver op med. Det håber jeg i hvert fald. Lad os lige prøve at se, om vi kan lave en Archie i sæden her. Argentavis. Lad os se en gang der. Argentavis sæde. Er det en, vi selv kan lave? Det er det, ja. Vi skal bruge noget hide, vi skal bruge noget fiber, vi skal bruge noget kajtjen. Det har vi tilbage i basen. Så det burde ikke være noget problem. Se lige den her basse. Er den ikke fin? Jamen altså, det er en smuk bæver. Jeg endte med at bruge så lang tid på at tæmme den der, fordi jeg døde derop, og så skulle jeg tilbage. Jeg døde af kulde deroppe, og jeg var i gang med at tæmme den. Så skulle jeg have den anden flyveøjle deroppe, eller den anden Tyrannodon deroppe. Og så skulle jeg finde mit lig, og jeg skulle finde den besværlige bente. Og så fandt, hvordan jeg blev tæmmet, så skulle jeg også finde den. Og så skulle jeg have alle tre ud derfra, hele vejen hjem til min base. Så da jeg kom hjem til basen, så skulle jeg lige have en sadel til den her. Og så besluttede man for, ved du hvad, nu laver jeg nogle små klip, hvor jeg lige tager den her fine Argentavis, og så flyver jeg lige over og napper en bæver ud af en sø. Det var så ikke den her bæver, I så mig nappe ud af en sø, fordi den første bæver, den despawnede åbenbart. Lige pludselig, da den var ved at blive tranket ned, så løb den fuldstændig væk. Jeg har ingen anelse om, hvor den forsvandt hen. Men i hvert fald, det lykkedes mig at tranke en bæver ned og tæmme den, så det er rent faktisk sådan en fin bæver, vi har her nu. Så nu bliver det noget nemmere for mig at samle træ i hvert fald. Åh, yeah. Men jeg synes, at da vi var op og kigge i det der sådan, kolde område med det meget, meget flotte græs, og deroppe, hvor alle mammutterne og sådan noget rendte rundt, det er også sindssygt flot område deroppe. Jeg kunne godt tænke mig at have en base deroppe. Så på et tidspunkt, der skal jeg have lavet mig en portal, så jeg kan komme hurtigt op, så jeg kan veksle mellem den her base og måske en base op i det kolde område. Fordi jeg tænker, det kunne være mega fedt at bygge en borg op i det område deroppe. Jeg tror, det vil passe rigtig godt ind. Det er i hvert fald min plan. I kan jo eventuelt lige skrive, hvad I synes om den plan. Skal vi lige se, hvad level den er. 500 wild male Tyrannodon. Ikke dårligt, ikke dårligt. Men I kan jo skrive ned i kommentarerne, hvad I synes om den idé. Jeg synes i hvert fald, det kunne være rigtig nice, hvis vi kunne veksle lidt mellem to baser. Også fordi herinde, det er rigtig nice, og det er sikkert herinde og sådan noget, men det kunne også være rigtig hyggeligt at begynde at bygge noget i en base. Så
Ja, sådan er det. Men hvis I har et godt navn til bævermanden her, så er I meget velkommen til at skrive jeres bud nede i kommentarerne. Så kan det være, at jeg tager det. Ellers, så vil jeg rode den her episode af her. Det var en lang tur. Jeg var rundt størstedelen af mappet, tror jeg faktisk. Skal vi lige prøve at se her. I kan se, jeg har fået udforsket en del af mappet, fordi jeg har været så meget rundt for at finde den bæver. Så det var rigtig interessant. Men vi fik bæveren til sidst. Det var dejligt. Vi fik også en Argentavis. Godt nok en low-level Argentavis, men det er fordi, jeg gad at vente på en high-level Argentavis. Ellers, vi fik en... Nå ja, vi må også gerne komme med et navn til den her fugl, hvis I har et. Ja, det må jeg gerne. Det må jeg gerne. Også bæveren. Men vi fik bæver og Argentavis i dag. Jeg håber meget på, at jeg kan nå at samle nogle ressourcer, så måske kan begynde at kigge på den der portal op til det kolde område næste gang. Det kunne være rigtig fedt at begynde at bygge lidt deroppe af, nemlig. Det synes jeg. Ellers, hvis I kunne lide afsnit, så er I velkommen til hvis I kunne lide afsnit, så er I velkommen til at smide et like. Og som altid, hvis I ikke bryder om det, så er I også velkommen til at smide et dislike. Ellers, så husk at subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede gør det. Yeah baby, så får du besked lige snart, der kommer en ny video. Men I må have det dejligt indtil næste gang. Hej hej.